Jeg har altid haft den idé om, at jeg synes, talent er en super god start, men i sidste ende så er hårdt arbejde og disciplin det eneste, der kan bringe dig til toppen. Mit navn er Emil Hallundbæk, og jeg er 23 år gammel i dag, og jeg dyrker ridebanespringning. Og ja, det har jeg faktisk gjort det meste af mit liv. Jeg havde en kort fodboldkarriere, men hoppede så på hesten bagefter. Jamen, nu er jeg vokset op på en gård lidt op ved Tikøb, Esrumsø. Så selvfølgelig været omgået af heste det meste af mit liv, så det kom selvfølgelig forholdsvis naturligt, at jeg også en dag skulle ride. Som person der er jeg nu kæmpe konkurrencemenneske, så alt hvad jeg begiver mig til, det har jeg selvfølgelig høj forventning til. Så om det så havde været fodboldstøvlerne, jeg havde valgt, eller det var ridning, så havde jeg sat til alt, hvad jeg kunne af mine evner til at opnå det ypperste. Ja. Jeg blev danmarksmester som 11-årig, og der kan jeg huske efter det, så brugte jeg ikke sommerferien på at hygge mig eller tage på ferie. Det var, fordi jeg skulle ride DM i august. Så der var jeg brugt hele året på at gøre det. Det var målet. Jeg var med i medaljerækkerne fra 11 til jeg var 18 år. Hvert år fra pony U16 og U18 og U21, så det betalte sig i sidste ende selvfølgelig ikke at hygge sig alt for meget. Efter 18 år valgte jeg så derefter at flytte til Belgien for ligesom at se, hvad kunne min næste step være, hvor langt kan jeg nå i det her egentlig. Og det har også virkelig givet på det. Det har været nogle lidt hårde år måske, der har blevet lidt udfordret, men i sidste ende føler jeg, at det var det eneste rigtige. Og jeg bor stadig i Belgien. Det har jeg gjort i næsten 5 år nu. Og det er i bund og grund af valget i Belgien, det har været, at det er lidt ligesom vores, hvad skal man sige, ja, ligesom i fodbold har du Premier League og rent logistikmæssigt, så ligger det lidt mere i midten af Europa, og det er der den største del af verdenseliten befinder sig. Det er i Belgien. Ja, rent geografisk set, så er det ikke bare Belgien, men det er også Holland og Tyskland. De kalder det for hestetrekanten nærmest. Inden for sådan en radius af et par 100 kilometer, der bor de fleste. Og det er, altså folk fra USA flyver over om sommeren, og Canada, Sydamerika og Mellemøsten. Så det er ligesom der, hvor folk mødes, og det er der, de fleste stævner er. Belgien det har givet fantastisk mulighed for trænermuligheder, og det her, men hver gang du tager til stævne konkurrence, så er niveauet bare så højt, at det skubber også dig til selvfølgelig også at nærme dig de andre. Og det har selvfølgelig gjort, at man så bliver man automatisk meget bedre. Og også bare det der, at man kigger på, hvad skal jeg sige, god ridning, god rytter, det er smittende. Det må det også være med andre sportsgrene ud fra, hvis du er i en god fodboldklub og kigger på gode spillere, så gør du måske også lidt anderledes og begynder at spille bedre. Og det har det gjort for mig i hvert fald. At når du kommer ud, får du lidt en øjenåbner og siger, nå, det er sådan, de gør i udlandet. Og de gør lidt anderledes, og de er lidt længere fremme på den og den måde, så følger man lidt med og observerer og tager til sig. Og så prøver man i dag at blive den rytter, så tager man lidt fra hver træner og prøver at lave den rytter, man vil prøve at blive senere hen. Ja. Jeg har altid haft den idé om, at jeg synes, talent er en super god start, men i sidste ende så er hårdt arbejde og disciplin det eneste, der kan bringe dig til toppen. Det er jo, talent i sidste ende, det er godt at have, og det er selvfølgelig en super start, men i sidste ende så er det mentalitet og alle mulige andre faktorer, der spiller ind for det lykkes for dig. Så det føler jeg altid selv, jeg har været meget målrettet og haft en idé om, hvad jeg skal gøre, og disciplin, og selvfølgelig bare hårdt arbejde. Det, de der 10.000 timer gang mange, ellers så kommer det aldrig til at dø. Ja. Det der med at vinde, det er ligesom sådan helt, man kan blive afhængig af det. Så hver gang, at man ligesom, man har stået op der klokken lort, og det er piskoldt, og det regner, og det er jo lidt en udendørssport. Så, og det er koldt, og det er ærgerligt og træls, men så de dage, man lige står der om søndagen med en pokal i hånden, så er det det hele værd. Og hvis man har den, ligesom, at man har brug for det der vinde, så er der ingen, der kan stoppe en. Så skal man nok stoppe om morgenen og få gjort det, man skal. Jeg elsker sport og andre atleter, og jeg synes, sport er det ultimative. Jeg synes, man kan være nok succesrig forretningsmand, men jeg synes, sport er det ultimative, man kan gøre med sit liv. Så det føler jeg helt inde til hjertet, at jeg elsker det. Som en sportsmand går meget op i at være præcis, at eksekvere lidt det samme arbejde hver gang. Det går ikke op i en tilfældighed, det er at være præcis som muligt. Man ser tit folk, som lige, så vinder de en masse lige pludselig, og så ser du dem ikke igen og sådan noget. Hvor jeg føler selv, at når jeg ligesom er kommet op med den hest, og vi er i gang, så er resultaterne også, altså consistency, de vedvarende resultater. Det er ikke op og ned og tilfældigheder. Det er, når det fungerer, så fungerer det rigtigt og bliver ved. Ja. Men man kan se heste hos tidligere ryttere, hvor de har klaret sig ekstremt godt. Skiftet de rytter, og så fungerer det absolut ikke. Det er forkert ridestil eller management, eller hesten passer bare overhovedet ikke ind i det system. Eller så det, heste, det følsomme dyr, de skal forstås og rides og respekteres på den måde, de er. Og det er også en kunst i sig selv at kunne det. Men når du omgås meget med heste, så kan du altså, det kan godt, man ikke kan snakke til mig, men jeg har jo idéer, man prøver at sige jo. Og jeg kan se, at måske i dag er måske ikke dagen, vi presser den, og i dag tager vi lidt mere roligt. Og så ved jeg, at den her hest har brug for det og det, til jeg ved, at den dag, så er den også klar til at gøre det. Og det er jo også noget, man lærer gennem årene, og jo ældre man bliver, jo mere omtænksom bliver man, og tålmodig og forstående. Og at sidde på så mange forskellige heste, så man har ligesom lært sig gennem årene, hvordan man skal reagere i forskellige situationer. Altså virkelig gode heste, de har også sådan en vinderinstinkt af en atlet. De ved godt, hvornår at det, nu sker det. Nu skal der eksekveres, og du kan også mærke på dem, når de ved, de har gjort det godt. De har også det der mindset af en atlet. Det der ikke sekund i tvivl om. Da Irland kvalificerede sig i Barcelona, så opstod der en enkelt billet, individuel billet til OL i A-gruppen. Og den vandt jeg på ranglisten. Så det er selvfølgelig noget, jeg... Ja, det var en plads, jeg tog, så jeg håber selvfølgelig også, at det er mig, der kan udfylde den plads. Det er en speciel situation for et land, ikke? Vi er jo alle sammen kollegaer og venner på samme tid, og man hygger sig med hinanden, men i sidste ende, så man kæmper jo alle sammen sin egen kamp jo. Men okay, Danmark er lidt mindre land, så der er færre. De andre lande kan også kun stille med 3 ryttere. Tyskland og Frankrig har jo mange flere at vælge imellem, så det er altid en svær situation for et land, sådan her. Det er kun hver 4. år, så... Sidste OL-deltagelse var i 04, ja, Athen, ja. Så også bare for dansk ridesport er det også kæmpe, altså springsport, at der er et OL-billet-deltager her i 21. Jeg har min langtidspartner Chalisco, min bedste hest, som i mine øjne er hest af en helt anden kaliber. Det er en Formel 1-hest, vil jeg sige. Så i mine øjne så fortjener sådan en hest at gå et OL, for det er sjældent, man har sådan en hest i sit liv. Så jeg håber, ja, at jeg skal prøve at få ham til et OL. Ja. Så det er min plan. Jamen han er bare altså svaret på en sportshest. Det er, han er altså mobilitet, han er krop, han er styrke og altså han er skarp, han er blod, det er en ideel springhest, kan man sige. Så i mine øjne så fortjener sådan en hest at gå som mesterskab og fortjener succesen. Så det håber jeg kan give ham. Og jeg håber i år, at det vi skabte i 2019, at det også sker nu her. Jeg har reddet på Chalisco de seneste 6 år. Ja. Mm. Så ja, vi kender hinanden i mange år, og det har været en super spændende tur med Chalisco. Vi har lært meget af hinanden, og i dag står vi med en masse erfaring, og vi har gjort en masse ting sammen, og han har prøvet det hele. Alle ved, at Chalisco kan det hele. Han har hoppet det meste. Det er sjældent, vi har haft sådan en god hest i dansk springsport, så det er det, der gør ham speciel også, synes jeg. Jamen, jeg elsker den hest. Den har gjort alt for mig. Så det har været en hest, der har været med til at skabe lidt min karriere, og jeg håber selvfølgelig, at med en OL-deltagelse, du ved, så altså, det er noget, man har resten af livet. Hvis jeg en dag kunne hænge en OL-medalje et eller andet sted inde i mit hus, så ville jeg... Det vil jeg gøre alt for. Det ville være det mest ultimative, der kunne ske inden for min karriere. Jeg kan altid sætte mig igen. Hvis du... Nej, jeg tror, det rækker.